arbejde sammen, gutter. Der er plads til, plads til. Og sniv! Ej! Ej! Hej. Ja, ja. Marus! Og slippe! Slippe! Ud af!
Du bag! Kom med næste gang! Kom så, Magnus. Hold det kæft, mand! What's up? Zip. What's he? You're on Nicholas. Jamen, så skal han ud. Ja, Nico! Mette, Kasper! Mette, Mads! Ja, Mette! Nico, søg bolden! Kom nu! Kom, Mads! Kom, Mads! Kom nu! Vi skal lige finde jer. Kasper, Mads! Gå nu samme sted! Get sig! Færdig sig! Kom, Mads! Nicholas! Han var ikke godt, Nico! Hold fast! Hold fast! Hvor er det her? Op igen! Op igen, Nico! Op igen! Op igen! Godt sig! Bevæg sig på! Kom! Ryk! Godt, Tommy! Ja, det er ordentligt. Vi er der igen! Bevæg sig på, Nico! Godt, Tube! Er du fint, Nicolás? Vi vil se! Samme, Sepp! Godt! Godt, Kasper og Sepp! Tag med dig! Og luft i tube! Godt skiftet! Glimmer det! Jeg kan se, at din er der fredag eftermiddag. Kom op, mand.